Har Danmark taget imod for mange migranter? Ja, Danmark har taget imod alt for mange migranter. Det er mennesker, der er svære at integrere, der laver kriminalitet. Vi er nødt til at hjælpe de her mennesker lokalt. Skal kriminelle udlændinge udvises? Ja eller nej? Ja, de skal udvises. Det nytter ikke noget, man bliver hængende i Danmark, når man laver kriminalitet og ikke vil opføre sig ordentligt. Skal det være sværere at få dansk statsborgerskab? Det skal virkelig være sværere. Hvis man vil være dansk statsborger, så er det jo en gave. Og så skal vi også indføre det, man kalder betinget statsborgerskab. Så hvis man begår et drab, så skal man kunne tage statsborgerskabet fra den udlænding igen. Skal formueskatten realiseres? Formueskatten, jamen det lyder jo egentlig forjættende med en formueskat. Altså dem, der har høje indtægter, de skal betale noget mere skat. Problemet er bare, at det bremser aktivitet. Det bremser produktionsdanmark. Det gør, at de mennesker, som virkelig gider, de kan risikere at flytte til udlandet. Er der noget, vi ikke vil bremse, jamen så er det nye virksomheder og arbejdspladser. Skal Danmark prioritere dansk kultur mere? Vi skal virkelig prioritere dansk kultur. Der er sikkert ikke andre, der kommer til det. Dansk kultur, det skal vi bevare, og det skal vi vise også for vores børn og børnebørn, at det er noget, der holder, for ellers forsvinder den.